her soundtrack var at tage de her store, klassiske krigsfilmsnumre og så oversætte dem til dansk. Men det viser ret hurtigt, at det kunne ikke lade sig gøre. For det første er det meget dyrt, og for det andet så skal man faktisk have tilladelse, hvis man går ind og bevidst laver om i nogens tekst. Så i stedet for at lave deciderede kopinummer, så har vi nu lavet pastiger, som er satiriske fortolkninger, der ligger forholdsvis tæt op af originalen, men ikke helt. Vi fik en lang liste af klassiske film-soundtrack-sange, som man kender, som vi så skulle prøve at genskabe i versioner, der var langt nok væk til, at vi kunne blive savset fuldstændig rettighedsmæssigt. Og til, at familien Danmark kunne forstå, hvad det er, fuldstændig. Vi mener. Så det skulle være sådan et potpourri af film-classics. Jeg tror, at mange af os, der har vokset op med forskellige krigsfilm, vi også har et helt særligt forhold til den musik, der er i de her krigsfilm. For eksempel så kan jeg tydeligt huske fra Apocalypse Now, den her start, hvor Jim Morrison han synger The End hen over en napalm med tæppebukning af en skov. Sys Bjerre-nummeret, det læner sig helt klart op af These Boots Are Made For Walking. Ikke? Og der har vi blandt andet forandret hele motivet, det der klassiske motiv. Når nummeret starter, så kan man sagtens forstå, at det er okay, vi er fuld med, at folk med soldaterne ankommer til Vietnam. Hvad skal der ske? Men så går det bare dobbelt så hurtigt, og det lyder lidt anderledes. Ja, fuldstændig. Kig dig selv i spejlet, du skal. Operne er opbygget på samme måde, men vi har bare ændret, hvis deres melodi, hvor starter lidt et andet sted i forhold til akkorden, og den går op nogle steder, hvor den anden går ned. Ja, man er i settingen, men det er stadig noget nyt. Jeg synes, det har været helt vildt sjovt at ligesom sætte sig ind i de her forskellige genrer. Hvordan får vi de her trommer til at lyde så tæt op af Lars Ulrich? Yeah! Eller trommeslæren, som har spillet på These Boots. Så vi går netop fra nu metal og Metallica metal til det Snap House, 90'er House. Til klassisk. Til at skulle indspille Take My Breath Away-agtig pastiche, ikke? Som er fuldstændig 80'er. Jeg er din baby, vi danser, beskidt kysser vort. Den store hitsang fra Top Gun, hvor vi har taget temaet i stedet for Take My Breath Away, så siger det så da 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 da. For eksempel, det er en ny melodi, men alle kan stadig forstå det, når det er alle de samme lyde, og det samme tempo, og den samme store diva-stemme, der er på. Det har vi. Det er glimrende. Ja. Det har faktisk været meget rart at have sådan en meget klart defineret ramme. Det er egentlig meget rart, når man er vant til at arbejde i et felt, hvor alt er abstrakt og hulabaloo. Vi hopper rundt i tylejren og ryger has. Nu har vi jo lavet soundtrack bestående af noget, der kunne være kopier, men jeg synes alligevel, det er blevet til en række rigtig spændende originaler. Jeg slås min hånd.